Hej og velkommen til Kenneths Teknik. Jeg har været ude og shoppe lidt. Det er sådan, at jeg jo bruger Zigbee temmelig meget her i huset. Og jeg har været rigtig glad for min Tubes ZB dongle. Det er sådan en ethernet-baseret dongle til Zigbee, som så kører med PoE, det vil sige, den får strøm fra min switch. Så jeg skal egentlig bare sætte den et eller andet sted med et netværkskabel i, hen til min switch. Så er der Zigbee der. Og fidusen ved, at jeg gør det, det er fordi min Home Assistant er inde i et rackskab, som er lavet af metal, og det vil sige, der er ikke meget Zigbee, der ryger ud af det her rackskab. Det giver mig også den mulighed for at placere min Zigbee hub eller Zigbee radio i meget centralt sted i huset, så alting har nogenlunde lige langt til det. På den måde så slipper jeg ud af mange af de udfordringer, der er med Zigbee rækkevidde og så videre, fordi der, hvor det er sat, der er router i nærheden og så videre. Det gør det altså lidt nemmere at planlægge ens opsætning af Zigbee. Den er lidt gammel, den er nogle år gammel nu. Og der er kommet nye, bedre chips og sådan noget, så jeg har været over at kigge hos TubeZB, men det er udsolgt. Og det er også forholdsvis dyrt at købe derover, fordi han ligger i USA, det vil sige, at han sender til Europa, og så kommer der jo så de her 160 kroner på i posthusets eller postvæsenets afgift plus moms, og det gør, at tingene bliver lidt dyrere. Og så var det, jeg stødt på en anden mulighed i Europa og tænkte, det skal jeg prøve. Og den har vi så her. Det er fra nogen, der hedder CODM, og de er tyskere. Og de laver de her små bitte enheder her. Den er meget, meget cute. Det her, det var, hvad jeg fik med i pakken. Der er et lille visitkort. Så er der en enkelt A4-ark. Og så er der lidt hardware. A4-arket, det er simpelthen meget fint. Det fortæller lidt om, hvordan enheden er bygget op udvendigt. Og den fortæller lidt om specs heroppe. Det er SP32 baseret. Og der er noget open source firmware i, det er lavet en UZG fork, det er jo så ham, der har lavet det her, Patrick. Og det er baseret på en CC2652P7. Det er et rigtig, rigtig god chip, og det er en multiprotokol, så der er faktisk mulighed for på et tidspunkt i hvert fald at putte thread i den, hvis man vil det. Men det er muligt i hvert fald i fremtiden, det er ikke noget, som er understøttet endnu. Den kan køre LAN, og den kan køre wireless LAN. Men selvfølgelig kan du ikke køre PoE over wireless LAN, det siger jo sig selv. Men der kan man så putte en USB-strømbesyning i hernede, hvis man vil det. Og der er så tre LED'er på, og antenne-socket der. På bagsiden, jamen, der har vi så, hvordan man installerer det, og så er der forskellige forklaringer, det synes jeg faktisk er meget cool. Her der er til Z2M, herover til HA, og her er til noget LOB, det vil jeg faktisk ikke være. Og så selvfølgelig sådan noget med, hvad den lever op til af krav og EU og bla bla bla, alt det her ting. Lad os prøve at pakke den her lille antistatpakke op. Og der er en ganske udmærket udseende lille æske. Jeg kan se, den er 3D-printet på noget, der har det her overflade, som jeg også bruger, som giver sådan en lidt shiny. Det ser meget, meget lækkert ud. Og så er der selvfølgelig en klistermærke i bunden. De tre LED'er der. Der er noget reset der, så er der USB-C'en og PoE. Og så er der antennen, og så er der altså sådan en lille cute skruenøgle. 3D-printet også, og den passer jo så her. Så er det, når man skruer den her på, og ødelægger, så drejer man ikke antennen rundt og ødelægger den eventuelt inden i kassen. Det synes jeg jo altså, det er sgu meget godt tænkt. Fordi det er selvfølgelig en sårbarhed, at man risikerer at flå det her stik rundt inden i kassen. Sådan der ser den ud. Udmærket, man kan jo sætte den sådan der, hvis man vil det. Eller sådan her på en bordplade eller et eller andet. Det er jo selve enheden, og det skal vi have sat til, og det skal sættes til min Z2M-installation. Jeg har siddet og læst lidt på det, og det ser ud som om, jeg bare kan hive den gamle ud og sætte den her på. Det håber jeg på.
fidusen med den her, det er, at den kan håndtere væsentligt flere enheder. Vi snakker 200 enheder i denne her, og bedre håndterer direkte forbundne endpoints osv. Der er meget større kapacitet i denne her chip. Og går vi ind på Zigbee2MQTT's hjemmeside, så står der her, hvordan migrerer jeg fra en adapter til en. Du vil gerne migrere fra en lidt ældre til en lidt mere powerful. Og så kan man se hernede, der er forskellige ting, der skal gøres, og man kan undersøge. Så står der hernede, determine whether migration requires repairing. Prøv at klikke på den. Requires repairing. Ja, hvis du skifter netværksnøglen, altså krypteringsnøglen, ja, så skal den repairs. Skal du skifte kanalen eller PAN-ID, så skal den også repairs. Hvis du bare ønsker at skifte til den samme adapter eller chip, jamen så skal den ikke repairs. Hvis du skifter fra en gammel 2531 til en af dine nye chips, så skal den ikke repairs. Hvis du skifter mellem dine nye chips og en anden ny chip, så skal den heller ikke repairs. Hvis du bare vil opdatere Zigbee2MQTT, så skal den heller ikke repairs, det ved vi jo alle sammen. Hvis du opdaterer firmware, skal den heller ikke repairs. Og hvis du skifter dit system eller din Zigbee2MQTT host til en anden maskine, jamen så skal man kopiere data directory over, og så skal den heller ikke repairs. Det næste, man så skal overveje, det er, hvis den ikke skal repairs, jamen så kan man kopiere IEEE-adressen fra den gamle adapter ind i den nye adapter. Så vil alle enhederne jo bare tro, at det er den samme adapter. Og så skal man selvfølgelig opdatere porten, serielporten, som jo er en TCP-port i mit tilfælde, fordi den kører via Ethernet. Men der er egentlig tænkt mig, at den bare ryger ind på den samme IP. Først så vil jeg lige prøve at sætte noget strøm på, så vi sætter et Ethernet-kabel i her. Jeg skal lige prøve at se, hvad jeg lige skal tænde for PoE på den her switch. Så går vi i Network og Unify Devices. Office Switch. Port Manager. Og den sidder i port 2, hvor jeg ikke har tændt PoE, så det gør vi lige. Sådan der. Går der et øjeblik, mens den getter ready. Og så kan vi se, nu begynder der at være aktivitet, så nu får den strøm. Så skal vi lige over se, hvad den har fået af IP-adresse. Så må der ikke ske noget snart. 46 sekunder, og det ligner godt nok C-set. Se, det er det, den hedder. Den har fået den her IP-adresse. Den prøver vi at gå over på. Lad os lige prøve at kigge ind, hvad vi kan se på dens indbyggede webserver. Den er faktisk meget, meget fornem, synes jeg. Her kan vi se en masse status om, hvordan den har det. Vi kan se, at den er på Ethernet, og der er ikke noget Wi-Fi. Vi kan se heroppe firmware-versioner osv. Under generelt, der kan vi tænde og slukke for LED'erne. Jeg har i mellemtiden slukket for den her, sådan at den ikke bliver stå tændt hele tiden. Den er lidt irriterende, synes jeg. Ikke så meget, fordi den lyser meget, men mere det her med, at man har en LED stående tændt hele tiden til. Det giver ikke særlig meget mening for mig. Hernede der kan vi sætte DHCP, og hvad for en adresse den skal være på, og vi kan selvfølgelig også sætte den på Wi-Fi. Hernede der står der jo så, hvordan vi sætter Z2M'en op. Det synes jeg faktisk er meget fornemt, at der står simpelthen direkte, hvad der skal ind i konfiggen for Z2M. Der er også her for ZHA'en, og hvis man kører det med USB, står det der også. Man kan også sætte den på MQTT direkte, og jamen det er jo, så kan man jo overvåge den direkte herinde. Man kan også lade Home Assistant lave noget autodiscover på den, altså hvor man sætter den her til, og så vil der komme nogle ting ind i Home Assistant om den, og det havde jeg faktisk tænkt mig, at jeg ville aktivere. Hvad er der ellers? Jamen der er WireGuard i, det synes jeg var lidt vildt. Jeg ved ikke helt, om det er en client, eller det ligner en server. Det er lidt vildt, synes jeg, hvis man kan køre WireGuard-server på sådan en lille enhed. Så er der nogle forskellige tools.
noget system og firmware, og som der står heroppe, Zigbee-opdatering, den er altså i development. Den er ikke produktionsklar endnu. Og endelig så er der sådan forskellige websider, der bliver henvist til. Men det første, jeg skal have gjort, det er jo, at jeg har slukket for min Z2M. Så har jeg fjernet den gamle adapter, sat den nye adapter ind i stikket for den gamle adapter, fordi dens placering er rigtig fin. Den er meget central i huset. Og så skal jeg jo give den samme IP-adresse, som den gamle havde. Så det gør vi herovre. Vi går over i Ethernet, og så slår vi det her fra. Og jeg har allerede haft tastet det ind, så det saver vi. Restart now. Og så er den egentlig klar, så burde vi altså kunne starte den uden nogen ændringer ud over det. Og det er fordi, jeg havde en 2652 P2 i forvejen, og det her det er så bare en P7, det vil sige, der er mere RAM. Hvis man ikke har helt så ens, jamen så er det, at man skal over i Z2M-dokumentationen for at se, hvad kan vi opgradere imellem. Det behøver vi ikke at tænke over her. Hvad er der ellers? Jo, altså hvis det er nødvendigt, hvis man nu har en enhed, der ikke kommer på, så kan det altså være, fordi IEEE-adressen er forkert. Så skal man lige i gang med lidt indianertricks. Vi starter med at åbne vores mappe for, hvor vores Home Assistant er. Så skal vi ned i config, og så skal vi ned i Zigbee2MQTT. Nu har jeg jo dobbelt Z2M, ellers så er det her altså dumt, fordi der kan man altså ødelægge sin database. Så går man lige ind og åbner databasen. Og heroppe i toppen af databasen, der står IEEE-adressen på enheden. Det er den, man så skal ind og sætte ind i den nye enhed. Så man åbner Sigstar her, så vælger vi lige IP-adressen. Og vi skal ikke write den, vi skal read den. Så står den via en netværk og prøver at tale med vores Zigbee-enhed. Og så har den læst den nuværende IEEE-adresse ud. Og her kan man så skrive den nye i, klikke af på write, og så skrive den ud til enheden. Det er ikke nødvendigt her, ved jeg. Fordi jeg har lige prøvet at gøre det her, så nu prøver vi bare at gøre det igen. Så nu har vi sat den over på IP-adressen. Nu skal vi egentlig bare starte vores Z2M. Vi går og kigger i logfilen. Så her den starter. Den går ud og har fundet, der er forbindelse til den. Kom en fejl. Streamlib, stream writable. Og så er den i gang med at tale med alle enhederne og få dem meldt online igen. Det er jo fantastisk. Lad os prøve at gå over og se, om den er... Jeg tror ikke, den er klar. Nej, den er ikke helt klar nu. Der går et øjeblik. Den starter websiden samtidig med, at den står og snakker med alle enhederne. Så der kan godt gå lidt tid. En af de ting, jeg jo synes var rigtig dejlig ved den her, det var, at der er altså direkte skrevet her, hvordan du gør til Z2A og Z2M. Der skal de her settings angives. Og i Z2A, der er det bare socket, og i USB, der er der også en del settings, man kan pille ved. Jeg har været inde og sætte dem her i. Borate, det skal bare sætte under porten, under serial port, der sætter man borate ind. Og under advanced, der sætter man transmit power ind. Den står der ikke i forvejen. Og det skal selvfølgelig gøres, mens Z2M er lukket, sådan at den bruger det, når den starter op. Lad os se, om den er kommet i luften nu. Ja. Og alting er online, lige undtagen røgalarmen nede i entréen, som er i gangen, som skal... Jeg skal lige trykke på testeren, så vågner den op og siger, at jeg er der. Ellers så går den online om et stykke tid, men den går altså helt ned i dvale, så den ikke bruger særlig meget strøm. Og de her to knapper, jamen de er offline, for det er de der green power, så de bliver markeret som offline, indtil man trykker på den, så de er online i 10 minutter, og så går de offline igen.
Ja, mere er der ikke i det her. Hvad skal vi konkludere? Ja, men jeg synes jo, at det er et utroligt enkelt og lækkert produkt. Jeg kan godt lide den her idé med, at man har sin Zigbee-enhed centralt, fordi som jeg sagde til at starte med, så står mit Home Assistant-system, det står inde i et rackskab, som er lavet af metal. Det vil sige, så skal et langt USB-kabel ud, og så skal den hænge derude, og det er ikke midt i huset, osv. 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 Jeg kan godt lide, at den er forholdsvis central i huset, så alle enheder har nemt ved at få fat i den. Min erfaring er også, efter jeg har gjort det, jamen så har jeg ikke ting, der falder af, eller noget som helst. Alting har en router i nærheden. Den her dongle har også router i nærheden, så der er god connectivity igennem det. Prisen? Ja, jo, den er, altså, den er ikke billig. Det synes jeg ikke. Den koster 85 euro inklusiv forsendelse til Danmark. Altså 70 euro for enheden, og så 15 euro for forsendelse. Hvis du kører 2 eller 3 eller 4, hvis I slår jer sammen nogle stykker, så er det stadig kun 15 euro for forsendelse. Hvis man vil have, og det med PoE. Hvis man vil have den uden PoE, så er det så 60 euro plus 15 euro. Om man vil spare de 10 euro, det synes jeg sådan set er lidt pjat. Så hellere være forberedt på, at man kan få PoE i. Fordi fidusen for mig, det er jo, at jeg har bare et netværkskabel hen til den, så er der strøm også. Stabiliteten, ja, det kan jeg jo ikke så udtale mig så meget om. Nu har jeg testet det her et par gange, og jeg har ikke fundet noget som helst, der falder af eller noget som helst. Det er også sådan, som jeg kan læse over på TubeZB hjemmesiden, at der er dobbelt så meget SRAM i og dobbelt så meget RAM i, som der er i P2'en. Det gør jo uværligt, at der kan være flere enheder i. Så nu begynder det at være firmware, der sætter begrænsninger for, hvor mange enheder der kan være. Og hvor mange enheder er det, han siger, der kan være? Jamen, der kan være 50 direkte børn, det vil sige endpoints. Normalt så er endpoints jo koblet op til router, men her kan den altså selve radioen håndtere 50 direkte opkoblet. Udover det, så er der 100 normale router og 200 source router, så det er rigtig, rigtig mange enheder. Og det er altså koblet direkte på radioen. Det har ikke noget at gøre med, hvor mange enheder der er i netværket. De må bare koble sig på de andre router også, og router til router osv. Men direkte til den her enhed, der er det altså rigtig, rigtig meget, den kan håndtere. Så alt i alt, så er det et fremragende produkt. Jeg har købt det her for jeres penge. Så tusind tak til støtterne af kanalen. Der kommer en liste over alle de dejlige mennesker her. Det er jo jeres skyld, at jeg kan gå ud og prøve at købe sådan noget her og se, om det virker, og det giver et godt resultat. Fidusen med det her, det er jo, den er i Europa, det vil sige, ikke 12 moms på, som der er TubeZB, som kommer fra USA. Og det gjorde det jo, at jeg ikke behøvede at spare helt så mange penge sammen. Men lidt skal der jo altså til alligevel. Det er jo selvfølgelig også muligt for dig at støtte kanalen. Det kan du gøre ved at like en video, subscribe på kanalen, og hvis du vil have besked med det samme, så tryk på klokken. Du kan også sende lidt penge afsted til os. Alt bliver modtaget med kyshånd, store og små beløb. Det kan du gøre ved at bruge det her mobile paylink, der kommer her. Alt går til kanalen. Der er ikke noget, der ryger i privaten, det kan jeg garantere jer for. Det er der slet ikke nok penge til. Tusind tak, fordi I kiggede med, og pas godt på jer selv, og pas rigtig godt på hinanden. Hej igen.